Den næste folketingsvalg skal senest afholdes den 17. juni 2019. Men landets statsminister, Lars Løkke Rasmussen, kan til hver en tid trykke på valgknappen. Nogle mener, at han snart trykker på den, andre mener, at det bliver senere. Men her på Sønderborg Lokal TV er vi naturligvis klar til at følge valget. I løbet af marts måned afholder vi debatter med lokale kandidater fra hele Sønderland. Nogle af debatterne bliver på en valgpop, hvor op til fire personer i gangen debatterer fire forskellige emner. Andre kandidater får tid i vores studie i Sønderborg. Der vil være emner, der omhandler klima, udlændinge, sundhed og erhvervsforhold. Har du lyst til at være med som publikum, så er debatterne åbne og afholdes på Foxenhavns i Sønderborg. Der kan deltage ca. 40 personer per gang, og publikum vil desuden få mulighed for at stille spørgsmål til kandidaterne. Vi optager og sender live over tre uger hver mandag og tirsdag fra kl. 17.15 til 18.15. Og desuden sender vi så på kanal Syd den efterfølgende tirsdag og fredagen.